Har du prøvet at stirre på din mailbox helt lammet, mens du venter på svar? Der findes faktisk et ord for det. Venteparalyse. Hjernen er programmeret til at hænge fast i det uvisse, fordi usikkerhed føles som en trussel. Amygdala fyrer op, kroppen går i alarmberedskab, og din præfrontale cortex, den del af hjernen, der planlægger og prioriterer, fryser fast. Vi kan alle opleve det, men for mennesker med ADHD-lignende træk bliver grebet endnu stærkere. Resultatet er det samme for os alle. Du kan hverken koncentrere dig, tage beslutninger eller komme videre, før svaret tikker ind. Så næste gang du mærker venteparalysen, husk, det er ikke dovenskab eller nogens skyld, det er hjernen i panikmode. Giv den en lille benspænd, lav en mikroopgave, gå en tur eller ring til en ven. Det løsner grebet og giver dig kontrollen tilbage.